Hey, så er du tilbage, mand. Jeg er udlændig. Det sagde jeg til dig, ikke? Ikke mere det liv til mig. Come on. Du skal ikke sidde her og fortælle mig, at med alle de mennesker, du har mødt i spillet, så har du ikke lavet nogen kontakt. Jeg har læst en masse bøger. Jeg arbejder på min retssag, ikke? Hvad med dig? Passen fortalte mig, at du har fået 8 år i spillet. Er ude tidligt? Ude? Ja. Hvordan gjorde du det? Samme som dig. Altså, jeg læste en masse bøger og så. Mødte nogle kloge hoveder af spillet. Det kom jeg ud. Okay. Det er sgu meget godt, ja? Skål til dig. Skål. Skål for friheden. Mm. Prøv at høre. Jeg arbejder sammen med nogle nye gutter nu. Serber. De stoler på dig. De synes, du er fucking genial, mand. Hvad? Dem fra Vestegn? Nej, nej. Fra Nordvest. De har kassen, siger jeg dig. 150.000 for 1 kilo. Oldschool-drenge. De har styr på deres shit, mand. Gode drenge. Ligesom os, ikke, Lenny? Du ved det, mand. Hvad siger du så? Os to, det er som gode gamle dage. Du kan bare have brugt det gamle slæng. Jeg har ikke noget slæng. Jeg er ude. Jeg har nul kontakt. Come on, Charlie. Du ved, hvem du snakker med her. Som du slap ud tidligere, var dit møgsvin.